god midsommer aften også især. Skal lige være med at gå. Det gør han simpelthen af den grund, der er ikke nogen, der skal forveksle ham med Johnny Madsen. Det er mest for Johnnys skyld, det er med. Nu skal vi høre, det mest oplagte, det er selvfølgelig at starte med en sommersang. Måske en af de bedste, der findes, så det tror jeg, vi gør. Den kommer her, den hedder To Mennesker på en Strand. Det må du altså meget undskylde. Brian, kom herop. Brian, han er ikke så køn, så han mener, han ser lidt bedre ud, når han står ved siden af mig. Det er han sikkert ret i. Er det i orden? Tak. Vi fortsætter. Hvis der er flere, der skal tage billeder, så håber I, at I får gjort det nu. For han er så forfængelig, så han stopper hver gang. 1, 2, 3, 4. 2 mennesker på en strand. Hjerner i brand, sol